Hej alle børn, tak for jeres video. Hvor er I gode til at danse? Jeg er sikker på, at mine venner de har øvet sig. Men jeg glæder mig til at se, om de er lige så gode til at danse jeres trin, som I er. Det I skal se på videoen i dag, det er, at mine venner de vil vise jer pizzadansen igen. Så vil de vise jer svømmedansen. Og så skal de prøve at lave de trin, I har lavet. Der var noget med at løbe rundt og nogle balloner op i luften. Og til sidst, der skal alle sammen danse freestyle. I kan godt glæde jer. Børn, vi starter lige med en gang opvarmning igen. Danser I med? Så er vi klar til at danse. Så børn, så skal vi lave en lækker pizza sammen igen. Er I klar på det? Musik. Så laver vi en lækker pizza sammen. Er I klar? Så ælder vi dejen. Og vi ælder dejen. Og kaster pizzaen op og kræver den med en finger. Og kaster pizzaen op og kræver den med en finger. Og vi kaster pizzaen op igen og kræver den med en finger. Og kaster pizzaen op og kræver den med en finger. Og så kaster vi pepperoni og syltetøj og skinke ud. Og så putter vi oregano og ost ud over pizzaen. Og nu skal den i ovnen. Og så venter vi. Oha. Og så tager vi den ud. Og så spiser vi den. En lækker pizza vi fik lavet der, børn. Børn, er I klar på, at vi svømmer en tur nu? Først så starter vi med at svømme fremad. Og så tager vi nogle hurtige svømning. Og så dykker vi. Og så tager vi lige en gang mere. Vi svømmer fremad igen. Og så tager vi hurtig svømning. Og så dykker vi. Nå børn, så vil du svømme. Hej børn. Nu forsøger vi at prøve jeres dansetrin. De har været svære. Vi har øvet os rigtig lang tid, og vi prøver dem nu. Og vi starter med at løbe rundt. Så tager vi ballonerne op i luften. Så drejer vi rundt. Og så hopper vi. Så tager vi hænderne op i luften. Hey! Og så til sidst her, der skal vi have freestyle. Kan I huske, hvad freestyle er? Nej. Freestyle, det er, at man selv må bestemme, hvilken trin man danser. Helt selv bestemme, hvad man danser. Og vi starter nu.
vores venner var gode til at danse jeres dans. De har i hvert fald øvet sig rigtig meget, og vi håber, at I har haft nogle rigtig hyggelige dansetimer sammen med os. Og børn, tusind tak for dansen. Det har været mega sjovt. Vi ses. Farvel!